Nu starter min tur mod Tyskland. Til Gelsenkirchen, for at være lidt mere præcis. For de næste 6,5-7,5 timer bliver dernede af. Det er en spændende tur. Nu at deltage i GTAC, tror jeg det hedder. Og Jari Cup. Og møde Mr. Jari ham selv. Så det bliver en fantastisk fed oplevelse. Glæder mig helt vildt til at komme derned af. Det bliver en lang tur. Jeg har mødt med den, har været på arbejde hele dagen. Jeg har ikke sovet noget endnu. Så det bliver en meget lang tur. Der er ingen grund til at den der på midt om dagen. Eller midt om natten. Så det bliver en lang køretur. Men en fed oplevelse. Men kan I have en fantastisk uge derude. Og god weekend, når I kommer dertil. Og knæk og bræk til de næste mange, der skal afsted. Vi ses, folkens. GoPro stop recording. Wir fahren zu Pascha, wer will noch mit? Du musst auch dahin bringen, ne? Zu Pascha, oder? Ach, nein. Ne? Alle zum Pascha, wer will noch mit? Pascha heute, umsonst! Ja, sicher, Mann. Er macht ja nicht mehr. Ja. Mit der Auto runterfahren! 10 Euro! Keine Bremse! Klaus, Junge, hast du noch gesehen? Lack! Lack! Routen raus! Auf schnellsten Wege die Routen raus! Noch ein Lack. Auf. Weiter! Hallo! Nein! Stopp! Junge! Wo?
Können wir? Nein, der ist weg. Und weiter. Ja, der ist auch weg. Missed 2 times. Yeah, I missed it many times. Tangled up. It's tangled up? Yes. Oh yeah. That was good. Oh, do it the easy way. Come here, you little bastard. Little bastard.
geben. Robert geben. Oh. Oh. Ruhig an.
Yeah. Yes, what? Ah, thank you. Yes. No problem. 30 Sekunden. So, hier sehen wir Dennis Kruse beim Versuch, mit dem Pongo einen Fisch zu fangen.